Hjemmelavede boller. Hjemmelavede boller. Hjemmelavede boller. Hjemmelavede boller. Hallo. Hvad med hjemmelavede boller? Hallo. Hvad med hjemmelavede boller? Kat fra... Godmorgen. Godmorgen, Kat. Tak, Norma. Godmorgen, Kat. Tak, Norma. Godmorgen, Kat. Du er jo, fordi du... Fucker. Ja. Hvis du ser med nu på Kanal 5, så siger det jo lidt sig selv, der havde vi ikke engang behøvet at skrive det. Hvor er du sød. Når man ser et billede. Du har overtaget den her titel fra... Kan du leve op til det? No. Altså, men du vil gøre en indsats. Der er i hvert fald nogen, der skal begynde at udnytte den lyd, og der kan begynde at udnytte den lyd, og der kan begynde at udnytte den lyd, og der kan begynde at udnytte den lyd, og der kan... Men altså rent tøjmæssigt, der synes jeg jo, den sidder fuldstændig i spaghetti. Har man dejligt. ikke tænkt over det, siden at du ligesom... Fucker. Jamen, altså, jeg ved ikke, jeg kan faktisk huske, at du gav mig et kompliment sidste gang, vi var herinde alle sammen, fordi at jeg var den, der lignede Luigi. mest. Jeg havde ikke glemt at Dæk! på. Du er meget Det er elegant. også vigtigt. Gips er også vigtigt. Gips er også vigtigt. Der krøller, der lugter, der krøller, der lugter, der krøller. Ja, fred. Ikke? No.